Mit navn er Torbjørn Sørensen. Jeg er professor og læge på Herlev Gentofte Hospital og hovedansvarlig for Danflu2-studiet. Vi vil gerne spørge, om du vil deltage i et videnskabeligt forsøg. Forsøgets formål er at undersøge effekten af højdosis influenza-vacciner sammenlignet med standarddosis influenza-vacciner hos personer over 65 år. Forsøget hedder Danflu2 og organiseres af Forskningsenheden på afdelingen for hjertesygdomme Herlev Gentofte Hospital i samarbejde med vaccinationsudbyderen Danske Lægers Vaccinationsservice. Studiet er en efterfølger til pilotstudiet Danflu1, som viste os, at et studie af denne type godt kunne lade sig gøre at udføre i de danske systemer. Før du beslutter, om du vil deltage i forsøget, skal du forstå, hvad forsøget går ud på, og hvorfor vi gennemfører forsøget. Det er det, vi vil forsøge at forklare i denne video. Det er frivilligt at deltage i forsøget. Du vil når som helst og uden at give en grund kunne trække dit samtykke tilbage. Influenza er forbundet med en betydelig risiko for indlæggelser og død på trods af de nuværende vaccinationsprogrammer. I de senere år er der som alternativ til den almindelige standarddosis influenza-vaccine udviklet såkaldte højdosis influenza-vacciner, som har vist sig at øge antistofdannelsen og reducere forekomsten af influenzainfektion sammenlignet med standarddosis influenza-vacciner. Højdosis influenza-vacciner blev i influenzasæsonen 2021-2022 kun rutinemæssigt tilbudt til personer over 82 år, på trods af tiltagende beviser for, at højdosisvaccinen også kunne være fordelagtig hos personer ned til 65 år. En aldersgruppe, hvor højdosisvaccinen allerede er godkendt til brug. Indtil videre er der dog ikke udført studier, som har undersøgt, om højdosis influenzavacciner også reducerer risikoen for indlæggelse og død, sammenlignet med standarddosis. Det er derfor uvist, om den reducerede forekomst af influenzainfektion ved højdosisvaccinen også fører til en reduceret risiko for indlæggelse og død. Formålet med forsøget er at undersøge, om en højdosis influenzavaccine reducerer indlæggelser med influenza og lungebetændelse og også hjerte-karsygdom. Du er blevet inviteret, enten fordi du tidligere er blevet vaccineret hos Danske Lægers Vaccinationsservice, fordi du har forsøgt at booke tid til influenza-vaccination hos Danske Lægers Vaccinationsservice, eller fordi du på anden måde er blevet opmærksom på forsøget. Tilmelding til forsøget foregår på Danske Lægers Vaccinationsservice hjemmeside, som du formentlig allerede har besøgt, hvor du kan finde yderligere information herunder en skriftlig deltagerinformation. Når du har set materialet, vil du kunne booke et besøg til studiedeltagelse. Hvis du har yderligere spørgsmål, kan du ringe til vores callcenter. Der vil være mulighed for at underskrive elektronisk samtykke hjemmefra inden besøget. Hvis du efter at have set den video og læst den skriftlige deltagerinformation ikke har yderligere spørgsmål, kan du frit fortsætte til selve underskrivelsen af samtykket. Hvis du har yderligere spørgsmål, kan du kontakte vores callcenter på 88 30 01 02. Hvis du underskriver i samtykke hjemmefra, vil man kunne gå direkte til vaccination ved dit besøg. Hvis du ikke ønsker at underskrive hjemmefra, vil der også være mulighed for at underskrive ved selve besøget. Til dit vaccinationsbesøg er du velkommen til at tage et familiemedlem, en ven eller en bekendt med. Du har også ret til betænkningstid, før du beslutter, om du vil være med i forsøget. Forsøget omfatter kun én influenzavaccination, som du vil blive givet på Danske Lægers Vaccinationsservice klinikker. Deltagelse i forsøget kræver altså kun, at du fremmøder til et enkelt besøg. Måden vi så herefter følger op på er via de danske register, hvor vi kan få adgang til data som øvrige sygdomme og medicinforbrug og følge dig frem i tiden i forhold til blandt andet influenzainfektion og indlæggelser. Forsøget er tilrettelagt således, at der bliver trukket lod mellem højdosis og standarddosisvaccinerne, således at halvdelen af deltagerne får en højdosis influenzavaccine, og den anden halvdel får en standarddosis influenzavaccine. Studiet er ikke blindet, og du vil derfor få at vide, om du har fået højdosis eller standarddosis.
Du kan deltage i forsøget, hvis du er over 65 år. Du kan ikke deltage i forsøget, hvis du på vaccinationsdagen frembyder en eller flere kontraindikationer for at modtage vaccinationen, f.eks. feber eller anden tegn på aktiv infektion eller kendt allergi over for influenzavacciner. Både højdosis og standarddosis influenzavacciner er efterhånden velkendte lægemidler, og bivirkningsprofilen er derfor allerede velkendt. Generelt siges højdosisvacciner at være lige så sikre at bruge som standarddosisvaccinen. Begge vacciner er godkendte lægemidler, som anvendes rutinemæssigt i både Danmark og udlandet. De hyppigste bivirkninger til begge vacciner er reaktioner ved indstiksstedet, utilpashed, muskelsmerter, feber og hovedpine. Alvorlige bivirkninger forekommer yderst sjældent. Du kan læse mere om bivirkninger i den skriftlige deltagerinformation. Forsøget er finansieret af medicinalfirmaet Sanofi, som har udviklet højdosisvaccinen, og som derfor kan have en økonomisk interesse i et positivt udfald af forsøget. Sanofi har været med til at udvikle forsøgsprotokollen, samt doneret højdosisvaccinerne og finansieret forsøgets øvrige udgifter med ca. 50 millioner kroner. Det skal også siges, at jeg tidligere har modtaget midler fra Sanofi for foredrag og for at have deltaget i ekspertgrupper, såkaldte advisory boards. Desuden skal det nævnes, at Danske Lægers Vaccinationsservice er et privat firma. Forsøgsresultaterne vil blive behandlet i anonymiseret form og udgivet i videnskabelige tidsskrifter samt præsenteret på danske og internationale kongresser. Endvidere kan resultaterne forventes offentliggjort gennem patientorganisationer og interesserede nyhedsmedier. Du har som deltager ret til at blive informeret om forsøgets udvikling og endelige resultater. Efter forsøgets afslutning vil vi offentliggøre et resumé af resultaterne rettet specifikt mod forsøgsdeltagerne på minvaccination.dk inde under deres forsknings- og resultaterfane. Hvis du efter at have set denne video og læst den skriftlige deltagerinformation ikke har yderligere spørgsmål til deltagelse i forsøget, kan du frit fortsætte og underskrive det elektroniske samtykke. Hvis du har yderligere spørgsmål om forsøget, kan du kontakte vores callcenter på 88 30 01 02. Vi håber, du vil deltage i forsøget og være med til at bibringe ny viden om forebyggelse af influenzainfektion og dennes følger.